Halla, halla. Jeg er ikke begyndt endnu. Okay, morgen er så ikke begyndt, vel? Men jeg er lidt par pisse lige glad, for så sejrer jeg nemlig. Filmer du? Ja, jeg gør. Seriøst? Halla, halla. Hallo? Nej, det gør jeg ikke. Jo, jeg gør. Nej, du gør ikke. 100%. Okay, i dag er det random gaming igen, fordi så sejrer okay, jeg. Okay, du sig. Halla, halla. Jeg var så med. I dag er det random gaming med Daniel. Du filmer ikke, gør du? Jo, jeg gør. Åh, det bliver sjovt det her. Voila, shababs. Shababs, Danmark ifølge Ibo. Du ved det, for du har det på fjernsyn. For jeg har det på fjernsyn. Hallo Morten. Ja. Må jeg få din telefonnummer? Du har det allerede. Jeg skal bare en damage. Og forresten så har vi filmet et nyt afsnit Adventure Map, så det kommer op i morgen. Som er i dag. Som så er i... Nej, ikke for mig, fordi at Så du uploader den første fredag. Den her, den kommer op efter. Okay, den kommer op i dag den her. Det er sådan det skal siges, fordi jeg skal lige være med på det med tid der, for det fucker mit hoved lidt. Fanden gør ikke det. Så den kommer op i dag. Ja, det er fint. She got me screaming for you. Jeg hoster, som jeg plejer. Hoster du? Ja, også det. Fuck, jeg skal lave lektier. Skal lave lektier? Ja, havde jeg glemt. Nå, jeg har glemt, at jeg ikke skal løbe frem og storme, når jeg er død. Er du nøgen? Ja. Jeg er altid nøgen, når jeg filmer. Ej, jeg elsker at se dig nøgen, Morten, for du har sådan en stor pik. Ja, han er jo så nok død, din fucking derp. Det er der bare nogen, der ikke lige helt forstår, når der er, at folk giver... Ej, dog fandme gay, det der. Kom her, shibabs. Shibabs. Hallo, jeg må få din telefonnummer. Hallo, jeg lakker. Lakker du? Ja, jeg gør så. Jeg elsker lak. Jeg hader lak. Au. Fuck, det går skidt. Døde du med jøje? Ja, Morten. Det giver ingen mening. Halla, halla. Ej, jeg skal snakke til en ny kabinet. Ej, det er bare flad det der. Så skulle jeg også lave en unboxing af det. Oh. Halla, halla, yes, det gør jeg herfra. Der er for meget ballade. Arh, hvis den der simpelthen ikke havde været der, så havde det været sindssygt. Det kan jeg gammel hul, Morten, hvis du så sådan med det igen. Au. Jeg skifter over til MP7 nu. Han havde jeg ikke set, ham der. 2-2, knep mig af numsen. Ja, 4-5. Sådan pæk. Okay, er det dig eller mig, der har den gode runde den her gang, eller har jeg bare begge to en dårlig runde? Det er derfor, jeg sagde, at vi ikke skulle lige ved den game før. Nå, det skal de... Prøv at... Lige før, ikke om? Der var mig og Morten i sådan en total game med sådan nogle fucking noobs. Og... Nej, de var altså, de var ikke... De var ikke dårlige... De var dårlige. Det er sådan, det skal forstås. De var elendige. Ja. Yeah. Daniel fik en god score med dem. Så må I, så kan I selv tænke jer frem til hold resten. Hold din kæft, Morten. Du fik jo en god score mod dem. Jeg fik en 23 score. Jeg er på helt der. Hold kæft, hvor det flavede det der sniper, Jordan. Hæft, man. Provokerende. 5. Dejligt. Meget dejligt. Nu har jeg en attack-helikopter. Og får du snart assault drone igen? Nej, fordi den har ikke på den her klasse. Det er en 8-6 over, så jeg mangler et kill. Åh, det kunne jeg nice lige at få. Min attack-helikopter skal bare lige få et dræb ind. Ja, fuck dig, Morten! Ja. Fuck dig! Det er sgu ikke min skyld. Jeg fik min 8-6, så det så ikke godkendt. Hvad er det egentlig? Ej, fucking fag. Ej, jeg kan godt lide dig, Morten. Så er 8-6, slå til. Fuck nu af. Blev du lige nugget der? Nej, det gjorde man 8-6. Så er min attack-helikopter, der blev nugget. Nej, det... Hvad er det for en af dem, der er blevet nugget? Jamen begge to, fordi du... Nej, min 8-6, den er stadig i luften. Nej, den er ikke, den har lige fået den før, der tager i fjeset. Nej, det var min attack-helikopter, der fik den. Men så var der ikke noget, der gik i stykker dit før. Der stod bare destroyed helikopter, og så bare... Men måske var det ikke din. Man kan ikke have to attack-helikopter op i luften på samme tid. Okay, Morten.
tro mig, jeg har prøvet på det så mange gange, det virker aldrig. Fuck, det er heldigt det der. Nu skal du bare hurtigt dræbe ind, så du også skal få en attack helikopter. Nej, jeg mangler 3, så har jeg AH6 over to the watch. Hold over to the watch, hvad fuck. Sådan er det, Morten. Oh my god, vil du lige lade mig løbe væk fra mig? Ej, fuck, hvor er det provokerende, det der. Så ulækker jeg altså heller ikke. Hvad mener du? Ja, han bliver sgu da ved med at løbe væk fra mig, det der mega pisse fucking stressende. Fuck det der, det var heldigt. Det var bare panic knife. Panic knife. Et kill fra tackle-kopter, jeg har ikke brugt min predator endnu. Åh, oh, det var så nederen lavet det der. Fucking... Attack helikopter. Morten, jeg gider ikke høre på dig. Du blærer dig. Du blærer os, Morten. Et kill fra et ATX. 27. Okay. Jeg tror, det var mig, der fik en god runde. Så er det bare lige lidt svagt ud. Sådan er det nogle gange. Arh, vi er tæt på at vinde. Semi ikke. Jeg vil ønske, at Team Deathmatch det gik til 10.000 i stedet for 7.500. Hvorfor? Fordi at have lidt længere games. Ja, okay. Jeg elsker Team Deathmatch, på grund af de er så nemme. Men de skal bare være lidt længere. Er det din, den der? Ja. Okay, for det bruger. Jeg dør, når jeg har brugt den. Fucking stressende. Jeg vil gerne opnå den samme kill, hele min killstreak to gange i et liv. Men det sker bare aldrig. Ved du hvorfor? Det sker når jeg filmer, når jeg ikke filmer, hedder det. Det er ikke min, bare rolig. Var det din? Den der counter UAV? Nej, jeg har ikke counter UAV på. Det var bare i går, der kørte du support. Jamen jeg har ikke counter UAV på heller ikke, selvom support. Ej, hvor er det Det eneste nede om at have et 6, der man mega nemt bliver spottet. Jo, kraft. Fuck. Hvad fanden var ham derhen? Var han døde? Ja, det var min A6, der dræbte ham. Tak for hjælpen. Ha, Morten. Jeg skulle lige glad. Dræber bare ham der i stedet for. Og så stopper lige med at blive flashet. Nej, 28-9, det er ikke acceptabelt. Nå. Assist på det last kill der. Hvor lang tid var den her runde? Fordi jeg ved ikke helt, hvad. 7 minutter. 7? Ja. Nu stopper vi igen. Husk på, at der kommer et afsnit, hvad hedder det nu? Hvad hedder det? Adventure Map op i dag. Og så husk mig lige at gå ind og kigge på Emils channel. Han er sgu en dejlig dreng. Han er sød. Farvel, YouTube. Vi ses en anden gang. Følg.